Viborg Domkirke er oprindeligt opført i 1100-1200-tallet i romansk stil. Den er blevet hærget af flere brande og genopført og ombygget mange gange, men til sidst stod den faldefærdige bygning faktisk til nedrivning, der blev påbegyndt i 1863. Herefter opførtes den nuværende kirke fra 1864 til 76 i kvadersten som en rekonstruktion af den oprindelige romanske bygning, hvoraf kun krypten står tilbage. Kong Erik den 5. Klipping blev efter mordet i den nærliggende Finderup Lade i 1286 begravet i kirkens kor. Kirken er med sine to slanke tårne blevet vartegn for Viborg. Viborg er en af de ældste byer i Danmark. Byens navn hentyder til et indviet sted til gudsdyrkelse. Der er arkeologisk belæg for, at den første bydannelse i Viborg fandt sted i slutningen af 900-tallet og begyndelsen af 1000-tallet. I begyndelsen af 1300-tallet byggede kong Erik Menved en befæstning på en bakkeknold ved Viborgsøerne. I middelalderen havde Viborg 5 klostre og 12 sognekirker. Byen har været udsat for flere store brande, blandt andet i 1501, 1567 og i 1726. Viborg begyndte at vokse igen i 1830'erne, blandt andet i forbindelse med, at stænderforsamlingen for Nørrejylland fik sæde her. Fra 1865 til 2001 havde Viborg en garnison, i det prinsens livregiment var garnisoneret i byen. Byen huser desuden landsarkivet for Nørrejylland.